Hej hej. Velkommen til. Her i dag så gennemgår jeg den Qigong-serie, som hedder Shaolin Baoduan Jing, altså 8 stykker brokade, som er en serie, der strækker kroppen rigtig godt. Og følg med så godt du kan. Jeg ved, der er mange af jer, der har efterspurgt den, så her er den, videoen med de 8 stykker brokade, hvor jeg forklarer lidt undervejs. Ja, så jeg har bevæget mig herud ved Vestvolden. Man bliver i godt humør af at lave det her udenfor, så derfor har jeg bevæget mig herud. Det du starter med, det er at stille dig i din grundstilling. Kan jeg mærke, at jeg har fundet mig et sted, hvor jorden er lidt skævt. Det bliver skide godt det her. Så skulderbreddes afstand mellem fødderne, bløde knæ, lige får trukket halebenet en lille smule ind under dig, så du har den her fornemmelse af at sætte dig lidt tilbage, så du får en klassisk Qigong-holdning her. Prøver at få noget plads, bredde, længde hen over lænden. Slapper af i maven. Lige placere hænderne her på maven. Lad albuerne være tunge, slipper i skuldrene, lad hovedet være let, så det søger op efter, så du mærker længden op gennem rygsøjlen. Og lige slipper i kroppen de steder, der ikke er brug for aktivitet. Så kan du lige så stille bring chi to down chin, lad armene søge ned, ud til siden. Holder tyngden i albuerne, så du kan have bløde arme. Hænderne søger ned foran kroppen. Bare lad åndedrættet lige så stille bevæge sig frit. Ind og ud gennem næsen. Vi tager den sidste her. Gå videre til den første øvelse. Begge hænder holder himlen oppe, så du vender hænderne. Lad dem søge op. Når du når halshøjde, vender du hænderne. Skubber op efter, kigger op efter. Tager en dyb indånding og holder vejret her i dit stræk. Og langsomt ånder ud, sænker skuldrene, tyngde i albuerne, vender hænderne på vejen, så de igen peger ned efter, når du når halshøjde. Lad hænderne komme hele vejen om til bagsiden. Skyder hofterne frem, åbner brystet, laver en bagoverbøjning, bevæger dig så langt tilbage, som din krop tillader. Kommer så langsomt frem igen. Strækker benene så vidt muligt, kigger frem, prøver at holde dit lændesvej. Og langsomt slipper overkroppen, lad hænderne bevæge sig ned ad bagsiden af benene, kommer ned og slipper helt. Så slip i nakken, skuldrene, armene. Og så ruller du langsomt hele vejen op igen. Hænderne søger med op. Vender i halshøjde. Skubber op. Kigger op. Holder vejret her på din indånding. Igen sænker hænderne. Tyngde i albuerne. Hænderne om til bagsiden.
Åbner, løfter. Ned, Kale. Ja. Kommer frem. Ja. Kigger frem, holder dit lændesvej. Hænderne søger ned ad bagsiden, slipper i overkroppen, slipper i nakke, skuldre, arme. Kommer op igen. Ruller op, hvirvel for hvirvel. Laver øvelsen sidste gang her. Vender i halshøjde. Tag en dyb indånding, så du kan holde vejret her. Slipper i ryggen, mens du står her. Lad sædet være tungt. Langsomt igen slipper åndedrættet, sænker skuldrene, lad albuerne være tunge, vender hænderne på vejen ned. Hænderne om til bagsiden. Løfter, åbner. Kommer frem. Ned. Slipper. Ruller op. Får så lige så stille fødderne ud til dobbelt skulderbreddes afstand. Jeg bakker lige lidt her. Knæ og tæer peger samme vej. Bring chi to dan chin. Gør klar til anden øvelse her. Spænd buen til højre og venstre, så før armene ud til siden, til skulderhøjde. Krydser armene ind foran hinanden og lægger din højre arm yderst. Herfra laver du en pil med venstre, spænder buen, synker ned i knæ, kigger efter pilen. Kommer tilbage til midten. Modsatte arm yderst, laver pil med højre. Spænder buen. Har du åndedrættet med her, så hedder det indånding, når du spænder buen. Holder vejret her. Udånding tilbage til midten. Indånding, spænder buen, kigger efter pilen. Slapper af i skuldrene. Udånding tilbage. Prøv at holde rygsøjlen lodret her. Og når du er ude, så har en fornemmelse af længde ud igennem albuen, ud igennem fingrene, længde op gennem nakken. Indånding, spænder, synker ned i knæ. Stadigvæk blødhed i kroppen her. Bløde arme. Tag den sidste.
Sænker armene. Træder igen ind til din grundstilling. Skulderbredeste afstand mellem fødderne. Bring chi to dantian. Tredje øvelse. Før begge hænder op til under brystet. Løft hænderne på skift, hedder den. Så du løfter din højre hånd, eller skubber din højre hånd ned, venstre hånd op. Holder igen vejret her på din indånding. Den øverste håndflade peger op, nederste ned. Så skubber du nederste håndflade tilbage. Roterer hovedet. Roterer blikket med. Kigger tilbage, mens du holder vejret på din indånding. Og langsomt kommer tilbage, slipper på din udånding. Lad hænderne igen søge mod hinanden, så de mødes her under brystet. Løfter så modsatte hånd op. Skubber op efter, skubber ned efter. Nederste håndflade tilbage. Roterer, kigger tilbage, holder vejret på din indånding. Og igen tilbage til midten. Hænderne søger mod hinanden. Hovedet drejer med ind. Indånding. Holder vejret. Nederste håndflade tilbage. Drejer. Blikket med tilbage. Og slipper på din udånding. Skubber op, skubber ned, holder vejret, håndfladen tilbage, drejer hovedet, drejer blikket med, så du kigger langt tilbage. Udånding tilbage til midten. Tag den sidste her. Skubber op, skubber ned. Håndfladen tilbage. Roterer. Holder vejret her på din indånding. Og tilbage igen. Sænker hænderne, træder fødderne sammen. Bring chi to dantian. Kommet til fjerde øvelse. Kigge mod hæl. Så du fører armene om bag ryggen. Griber fat omkring venstre håndled og trækker hænderne op til de nederste ribben, op til omkring nyrerne. Og så drejer du mod venstre nedefra. Så fødderne bliver samlet, drejer mod venstre. Så drejer du op gennem overkroppen, op gennem nakken, tager blikket med tilbage, kigger langt tilbage, sænker skuldrene. Mærker længde ned fra fødderne, hele vejen op til hovedet. Så laver du en sidebøjning og kigger ned mod hælene. Kommer op igen. Kigger tilbage og drejer nedefra, tilbage til midten. Hovedet og blikket til sidst. Skifter, så du griber fat i højre håndled. Roterer nedefra. Ned fra ben og hofter og så videre. Op gennem overkroppen, op gennem nakken. Blikket med tilbage. Laver din sidebøjning, kigger mod hælene.
Kommer op. Blikket godt tilbage. Roterer nedefra. Øjnene til sidst. Skifter. Løfter. Drejer nedefra, så du har fat i venstre håndled. Drejer mod venstre. Laver din sidebøjning. Lad albuerne være tunge. Kommer op igen. Holder blikket godt tilbage her, så du kigger ud i øjenkrogen hele tiden. Kigger lige frem, når du kommer tilbage til midten. Skifter. Tager fat i højre håndled. Trækker hænderne op til de nederste ribben. Roterer langsomt nedefra. Op gennem overkroppen, op gennem nakken. Slipper så vidt muligt i skuldrene. Kigger godt tilbage. Holder længden op gennem nakken og laver så din sidebøjning. Kigger ned mod hælene. Lad din venstre albue være tung. Kommer op. Holder blikket tilbage. Roterer først omkring ben og hofter. Så overkrop, hoved og øjne. Griber fat i venstre igen. Roterer. Nedefra. Laver din sidebøjning. Så lad højre albue være tung her. Kommer op igen. Roterer nedefra. Holder blikket tilbage. Ud til siden. Tager den sidste, griber fat i højre håndled. Roterer nedefra. Op gennem overkroppen. Nakken. Blikket tilbage. Sidebøjning. Tyngde i begge albuer. Løfter op. Kigger tilbage, så øjnene godt om. Ud til siden. Roterer tilbage til midten. Øjnene til sidst. Træder igen ud til dobbelt skulderbreddes afstand. Bring chi to danchen. Vi er nået til 5. øvelse. Ryst hovedet, sving med halen, så lægger begge hænder ned på lårene. Lægger hænderne ned på lårene. Synker ned i knæene. Med lodret ryg. Kommer op igen. Søger ud mod højre. Ryggen ned i vandret. Så over mod venstre. Roterer højre skulder. Og træder højre hæl med tilbage. Når hælen søger tilbage, bliver nede i hofterne. Løfter brystet og skubber her bagpå. Tæerne, brystet, næsen peger samme vej. Kommer ned igen. Ryggen til vandret. Drejer fødderne ind, kommer ind til midten. Op med lige ryg. Ned med lodret ryg. Og op igen. Ud mod venstre, så jeg bukker venstre ben. Bevæger mig over mod højre, mens jeg bukker højre ben. Roterer min skulder. Når skulderen søger tilbage, tager jeg venstre hæl med tilbage, løfter brystet, åbner. Skubber på bagsiden her, enten ned på benet eller længere oppe. Forreste knæ søger godt frem efter i samme retning som tæerne. Kommer ned igen. Vandret. Ind til midten, retter fødderne til og kommer op. Synker ned. Op. Ud mod højre.
Over mod venstre. Roter skulderen. Hælen med tilbage, når skulderen søger tilbage. Løfter brystet. Søger frem efter her. Sænker skuldrene. Ned igen. Ind til midten, retter fødderne til. Kommer op. Synker ned. Op. Ud mod venstre. Over mod højre. Roter skulderen, hælen tilbage. Løfter. Ned igen. Ryggen i vandret. Kommer ind til midten, retter fødderne til. Kommer op. Ned. Op. Ud mod højre. Over mod venstre. Roter. Så bagerste fod har kontakt til underlaget. Retter fødderne til. Kommer op. Synker ned. Tager den sidste her. Ud mod venstre. Over mod højre. Roterer skulderen, hælen med tilbage. Løfter. Åbner. Hoften godt frem. Ned igen. Ind til midten. Op. Træder ind i din grundstilling igen. Skulderbreddes afstand mellem fødderne. Bring chi to danchen. Sjette øvelse. Fører hænder til fod, så hænderne fortsætter om til bagsiden, ligesom i første øvelse. Lægger dem her om på bagsiden. Laver din bagoverbøjning, kommer så langt tilbage, som du kan. Åbner brystet. Og kommer igen frem. Prøv at holde dit lændesvej. Prøv at holde benene så stræk, som du kan. Kigger frem. Og igen slipper i overkroppen. Hænderne søger ned ad bagsiden af benene. Kommer ned og slipper helt. Fører du lige så stille hænderne op langs indersiden af benene, op til indersiden af knæene. Løfter brystet frem efter. Skubber hænderne ind mod knæene, knæene mod hænderne. Får rygsøjlen i vandret. Kigger frem. Og langsomt slipper overkroppen. Lad hænderne søge ned under knæene. Op langs ydersiden af lårene, mens du ruller op. Hænderne om på bagsiden igen. Løfter. Åbner. Kommer frem. Kigger frem. Slipper hænderne ned ad bagsiden. Slipper i nakken. Skuldrene. Og igen kan du tage åndedrættet med her, så på en indånding sætter dig tilbage, holder vejret, kigger frem. Inderlårene søger tilbage, hænderne skubber mod knæene, knæene mod hænderne. Igen slipper åndedrættet, ruller op. En gang til, hænderne om på bagsiden,
åbner, kommer frem, kigger frem, ned, slipper, indånding, hænderne op til indersiden af knæene, skubber hænder og knæ mod hinanden, blødt, kigger frem, holder vejret. Slipper igen. Hænderne ned under knæene og op langs ydersiden. Træder ud i dobbelt bredde igen. Bløde knæ, bring chi to danchen. Knytte hænder og stiger hedder den 7. øvelse her. Så du knytter hænderne blødt. Så aktiverer du højre hånd. Lad den søge frem efter, mens du roterer den, så lillefingersiden peger op. Venstre hånd er afspændt. Åbner højre hånd, stadigvæk aktiverer og roterer, så håndfladen peger op, holder spændet og lukker fra lillefingersiden og trækker tilbage, holder spændet. Slipper i højre, aktiverer venstre, synker ned i knæ, samtidig med armen søger frem og roterer, holder skuldrene nede, åbner. Lukker fra lillefingersiden, trækker tilbage. Ud til siden med højre hånd. Åbner. Roterer. Lukker. Trækker tilbage. Slipper i højre hånd, aktiverer venstre. Kigger efter hånden. Åbner. Roterer. Lukker fra lillefingersiden. Trækker tilbage. Slipper i venstre, aktiverer højre hånd frem. Åbner. Vender hånden. Lukker. Trækker tilbage. Slipper højre, aktiverer venstre. Spænder i højre, søger ud til siden med højre hånd. Kommer ned i knæene. Åbner. Roterer. Lukker. Trækker tilbage. Spænder i venstre hånd, slipper i højre. Lodret ryg. Lukker fra lillefingersiden. Trækker tilbage. Frem med højre. Åbner. Vender. Lukker fra lillefingersiden. Trækker tilbage. Slipper i højre hånd, venstre hånd frem. Vender. Lukker fra lillefingersiden. Trækker tilbage. Ud til siden. Åbner. Roterer. Lukker. Trækker tilbage. Tag den sidste her. Ud til venstre. Åbner. Roterer. Lukker. Trækker tilbage.
Træder fødderne sammen. Bring chi to dantian. Sidste, 8. øvelse. Hælpump. Så igen, holder fødderne samlet her. Griber fat i venstre håndled. Trækker hænderne op til de nederste ribben. Og så løfter du hælene så højt, som det giver mening for dig. Og på en udånding falder ned på hælene og slipper armene. Så igen griber fat i venstre. Trækker op til de nederste ribben, op til nyrerne her. Løfter. Falder ned på din udånding. Fat i venstre. Op til ribbenene. Løfter hælene. Falder ned. Løft. Fat i venstre håndled. Løfter hælene, falder ned. Gør det en gang til. Løfter. Op, falder ned. Træder igen ud i skulderbreddes afstand. Bring chi to dantian. Igen mærker du har plads og bredde hen over lænden, bløde knæ, vægten fordelt, slipper i ansigtet. Tyngde i albuerne, prøv at slappe af i skuldrene. Og bare holder munden lukket og lad åndedrættet bevæge sig frit. Bare lige mærker effekten her af din indsats. Vi tager den sidste her. Så når hænderne kommer ned foran kroppen igen her, så lægger du dem oven på hinanden, lige under navlen. Lukker øjnene. Lige står stille og igen mærker effekten, mærker foranderligheden, mærker jorden under dig, mærker dit åndedræt. Lægger mærke til lydene omkring dig. Så kan du lige så stille samle fødderne. Og tak dig selv for indsatsen. Tak din krop. Tak fordi du var med. Det var dejligt for mig. Det håber jeg også, det var for dig. Hej.